Hvad så, Rikke? Hvordan var det at være med i Godmorgen Aarhus? Det var nice. Nice. Er det bedre end at være på Paradise Hotel? Det er i hvert fald nogle flottere fyre, ikke? Hvorfor griner du? Ej, men du har fuldstændig ret. Nå, okay. Jeg var ved at være nervøs. Ej, det skal vi lige have et 2014 shout-out til Aarhus omegn? Jo, jeg ved ikke engang, hvordan laver man et Aarhus-tegn? Ja. Jo, Aarhus. Jeg elsker jer. Gør du? Ja, min far bor her tit. Fedt. Så ses vi. Hej.